En dag, da den lille muldvarp stak hovedet op af jorden for at se, om solen var stået op, skete der noget. Nej, hvor frækt. Hvem har lagt en lort på mit hoved? Og så blev den sur og ville ud og se, hvem det var, der havde lagt en lort på dens hoved, så den gik over til hesten. Hest, er det dig, der har lagt en lort på mit hoved? Hvor hesten svarede, nej, min lort ser sådan her ud. Og så gik muldvarpen videre hen over bakken og ned til grisene. Gris, er det dig, der har lagt en lort på mit hoved? Hvor grisen svarede, nej, min lort ser sådan her ud. Og så gik muldvarpen videre hen over stien ud til koen på græsset. Ko, er det dig, som har lagt en lort på mit hoved? Hvor koen svarede, nej, min lort ser sådan her ud. Og muldvarpen igen blev sur og gik videre ind til gården for at møde katten. Kat, har du lagt en lort på mit hoved? Hvorefter katten svarede, nej. Og muldvarpen gik videre for at finde den lille mus. Mus, var det dig, som lagde lorten på mit hoved? Hvor musen svarede, nej, min lort er alt for lille. Og så gik muldvarpen videre hen for at finde den lille hund på gården. Hund, jeg ved, det er dig, som har lagt en lort på mit hoved. Hvordan kan du vide det? Fordi det er din lort, og den ligner en hundelort. Og så måtte hunden indrømme det. Og på 0,2 blev muldvarpen sur og gik op og lagde en lort på hans hoved.